Her ser I vores nye LP-planner, og den har som alle de andre planner har sådan en plastikforside, som beskytter den mod regn og fugt her, hvis I skal have den med ud og træne. Så er der plads til at skrive hundens navn hernede. Hvis man har flere planner, så er det en god idé at skrive, hvilken hund det hører til, for vi anbefaler, at man har en planner til hver sin hund, eller hvad hedder det, hver, hvis man har flere hunde. Så er der siden her, den er ny også i den nye version. Der er der gjort plads til, at vi kan skrive et stort mål. Det kan være et eller andet, du vil opnå inden for det her år. Det kunne for eksempel være inden for LP, at jeg vil godt udtages til DM i klasse 2. Så det kunne jeg skrive her. Det var mit store mål for det her år. Og så har vi gjort plads til en masse procesmål. Og det skal altså være nogle mål, som er inden for din kontrol. Så noget, du kan gøre for at nå dit store mål. Og det kunne være, hvis du vil på et eller andet kursus med en rigtig dygtig LP-instruktør, så kunne du skrive det her. Det er også et mindre delmål eller et lille procesmål til dit store mål. Det kunne også være, at du skulle op til at du lige ville tage en prøveprøve, fordi du ikke havde været op i klasse 2 før måske, at du ville lige have en prøveprøve i klasse 2. Så kan du også skrive det her. Og så fremdeles hernede, og så er der gjort plads til eventuelle noter hernede. Næste side herover, det er så en årsplan, og her kan du så planlægge hele dit år. Du kan eventuelt tage det lidt i etapper, så du måske bare planlægger 3 måneder gang, men det er også sådan lidt, hvad man helst vil. Men altså, brug din procesmål til at planlægge dit år. Så her der har vi gjort plads til, at man kan skrive en masse en signaloversigt til jeres belønningsfærdigheder. Og der kunne jeg komme med et eksempel for, hvis jeg har et signal til, at min hund skal tage et legetøj på jorden, så vil jeg skrive her, tag legetøj på jorden, hvad hedder mit signal, og så eventuelt nogle bemærkninger, den skal tage det på jorden lige fremme, eller hvad I nu ønsker, der skal stå. Så der er altså frit lejde til antal af belønningssignaler, og hvad I vil skrive og kalde dem. Og herom er der så også en signaloversigt, men det er altså over øvelser. Og der har vi foretrykt nogle øvelser, som indgår i LP-programmet. Og hvis I godt vil have dem, hvad skal man sige, penslet mere ud, eller hvis I har nogle andre øvelser eller deløvelser, så er der plads til at skrive det herover, hvor I også kan skrive signal. Og hvis I har en forkommando. Så er der alle månedsoversigterne. Og der har vi også foretrykt nogle øvelser, der står herude, og det er de samme, som I finder heromme på den her side. De er så foretrykt herude, og så er der lidt plads til, at I kan skrive nedad her. Og der krydser man simpelthen bare af. Man kan skrive, at jeg er i januar måned. Så kan jeg krydse af, jeg har trænet fri ved fod den 1. januar og den 8. januar osv. Og så har jeg et overblik over, hvor mange gange træner jeg egentlig fri ved fod. Måske træner jeg aldrig stillingsskift. Måske skulle jeg lige have lidt fokus på det, og så kan jeg gå tilbage i min årsplan og lige justere der for eksempel. Månedsplanerne, dem er der 12 sider af, og så kommer vi om til ugeplanerne. Og der er også sådan en her boks her. Der er 52 af de her bokser, så der er en til hver uge på et år. Og her går jeg altså også ind og skriver de øvelser, I vil træne på i den her uge. Det kunne også være nogle delmål, I vil træne på. Og så kan I krydse af, om I har fået trænet på dem, og eventuelt kommentarer. Men så har jeg altså et overblik over hver uge også. Så kommer vi til progressionsplanerne. Og det er også en oversigt, hvor I kan skrive en øvelse. Det kunne være for eksempel apport. Og så har jeg en masse delmål hernede af, hvordan jeg kommer frem til den her apport øvelse.
Så det kunne være, at jeg vil træne optag eller holde fast. Det er sådan lidt store delmål, så jeg kunne også, hvad hedder det, skal lære det endnu længere ned. Men det er sådan lidt, hvad I har af tanker og holdninger til, hvordan I, hvad hedder det, beskriver sådan en øvelse. Men har i hvert fald plads til at gøre det. Der er også plads til at skrive bemærkninger og hvordan I belønner, hvilken form I bruger. Og der er også tid og afstand. Afstand, det kunne være for eksempel i en fælles dæk, hvis man skal træne det. Så kunne man skrive, hvor mange meter man, og måske også centimeter, hvor mange skridt du går for hunden, eller hvor mange meter du går for hunden. Så kommer vi til hverdagssiderne. Og de ser sådan her ud. Så der er to sider per dag. Den første herover, der vil jeg skrive dato. Hvor træner jeg henne? Hvad skal jeg træne? Og det er så øvelserne, jeg vil skrive herude. Det kunne også være apport, stillingsskift, felt og så videre dernedad. Og så kan jeg skrive herude, hvad jeg skal have fokus på. Til apporten, der skal jeg måske have fokus på optag. Det kan være, at min hund ikke er så god til at samle op. Jeg kunne også have fokus på selve holdfastdelen. Feltet, det kunne være, at jeg skulle have fokus på, at jeg måske skulle rykke mig lidt, så jeg kommer længere fra feltet, hvis det er der, jeg er, eller hvor hunden lander i feltet. Det kunne være mange ting, man kunne have fokus på, men det vil jeg så skrive herude. Så har vi den her opvarmningsfelt, og det er egentlig, hvor jeg sådan lige kan forberede mig på, hvordan varmer jeg lige hunden op. Hvis det er en almindelig træning, skal jeg så lige lave nogle tricks inden, eller skal jeg lige lufte i området? Er det et nyt sted, jeg er? Kunne det godt være, at jeg lige skulle lufte lidt i området, eller tage hunden ud og lege med den på stedet, hvis det er et nyt sted? Så der er sådan forskellige former for opvarmning. Og så har jeg så min træningsbane, hvor der er plads til at både tegne hernede, eller skrive, eller hvad man er til. Det kommer lidt an på, hvordan man, om man er visuel, eller om man skal skrive ned. Men jeg kunne finde på at lige beskrive min bane, hvis jeg havde fokus på, at jeg skulle lave tre øvelser, måske skulle jeg lave tre øvelser uden belønning imellem, så kunne jeg tegne ind her min bane, der er måske et spring her, og her vil jeg lave et indkald, og heroppe vil jeg lave stillingsskift. Så kunne jeg simpelthen tegne ind, hvordan jeg ville gå min bane, og hvor jeg ville belønne. Det kunne jeg skrive ned. Det kunne også være, at jeg ville belønne i transporterne hen til stillingsskift. Det kunne jeg så skrive ned her. Jeg kan også bruge det her felt til at lave et flowchart, hvis man er rigtig glad for det, inden jeg går ud og træner. Så er der altså også plads til at lave sådan et herover. Og herover går jeg så over og evaluerer min træning. Hvad gik godt, og hvad kan jeg forbedre til næste træning? Det vil jeg skrive ned her. Når jeg så går videre til, måske skal jeg ud og træne i morgen, og jeg skal planlægge min træning i morgen, det er så de samme tider, men der kunne jeg så tage med herover frem, hvad var det, jeg skulle forbedre, og så lige få det ind herover. Nå, men det gik faktisk meget godt med optag af rapporten, men jeg kunne godt se, at min hund var faktisk ikke så god til at holde fast. Så kunne det være, at jeg ville skrive rapport på igen, og så skrive her, at jeg skulle træne, at den kunne holde fast. Så sådan kan man også bruge de her sider. Så er der herom bagerst i bogen, så er der plads til at skrive resultater for konkurrencer, så man lige har et overblik over sine point, når man er ude. Og der er altså et skema til hver klasse. Så der er momenter i LP1, så står hele klasse 1, hvad det indeholder hernede af. Og så heroppe kan jeg skrive, at jeg skulle til prøve den tredje i 8. skulle jeg her, og der fik jeg altså så og så mange point hele vejen ned, så kunne jeg have et lille overblik over, men om man bliver min øvelse bedre her, bliver jeg ved med at få 9, 9, 9, eller går den faktisk fra 9, 9 ned til 6 måske, eller måske går den fra 6 og opad. Men jeg kan i hvert fald hele tiden have sådan et overblik over, hvad jeg så skal træne på alt efter, og der er altså fra alle klasserne her. Så det var, hvordan LP-planeren ser ud.